tak for invitationen til at komme her til det her Zoom-møde, hvor jeg går ud fra, at alle deltagere jo faktisk kender til baseaftalerne med de bilaterale aftaler med USA. Så jeg tænker, det er jo ikke sådan de grundlæggende ting, jeg vil lægge op omkring. Men måske alligevel lave en lille kort historik og sige, at nu er der faktisk snart gået, eller der er gået 2 år og 9 måneder, siden at Mette Frederiksen annoncerede sine samtaler med USA. Og jeg husker meget tydeligt, at hun for eksempel annoncerede sine samtaler på den her måde, at USA havde selv rakt ud. Og hun pointerede, at stemningen havde været enormt god. Og det blev så indledningen på en af de mest markante og dramatiske, efter min vurdering, ændringer af dansk sikkerhedspolitik, og i og for sig også et brud med en historisk neutralitetspolitik. Det havde vi ikke oplevet tidligere. Når jeg siger vi, er det så min generation. Det vi kom til at se nu, det var det, som jeg vil kalde Danmarks indlemmelse i USA's baseimperium. Denne her nye forsvarsaftale, den blev introduceret næsten så den faldt over, eller Ruslands invasion faldt over hinanden i tid og rum. Nemlig angrebet på Ukraine, som fandt sted i februar 22. Når jeg siger det, så er det fordi, jeg tror, det er noget af det, der har gjort, at det har været meget vanskeligt at komme til at tale om, hvad var det nu, de bilaterale aftaler egentlig kunne rumme. Så det, som jeg også vil vende tilbage til om lidt, det er, at allerede fra start var der meget ringe offentlighed omkring muligheden for at lave en baseaftale. Det, at det danske NATO-medlemskab ikke længere var tilstrækkeligt, sådan har jeg forstået det, betød så, at vi skulle indgå det, der hed en DCA-aftale, altså en Defense Cooperation Agreement. Men det var en bilateral aftale, altså det vil sige mellem Danmark og USA. Jeg ved godt, I ved det her, men det er vigtigt for mig at ramme det ind. Og det betød så, at der kunne laves flere aftaler inden for den her DCA-ramme. NATO havde også forandret sig rigtig meget. Der er sikkert nogle af os her, der har fulgt det meget tæt, men den store offentlighed fulgte ikke tæt de forandringer, NATO undergik efter murens fald. Fordi der udvidede USA deres, hele deres basis til at omfatte næsten dobbelt så mange lande, som der havde været i starten, og har i og for sig udvidet fortsat med partnerskaber og forskellige fora, hvor man kunne samarbejde med USA inden for NATO-rammen. Men her var der altså så uden for den her NATO-ramme, selvom vi selvfølgelig er trofaste medlemmer, at man nu kunne sætte sig ved et forhandlingsbord og snakke med USA om, hvordan man kunne imødegå det, som man nu kunne definere, nemlig truslen fra Rusland. Der vil jeg så sige, at ja, så gennem de sidste mange år, der er det, eller gennem de sidste par år, dem jeg taler om her, der har vores politikere og meningsdannere ikke beskæftiget sig med de kommende baseanlæg i Norden. De skulle forstås, de her baseanlæg, som en afskrækkelse af Rusland. Og hvem var så det, der tog til orde imod aftalen? Det var i starten, når jeg er slået tilbage, så var det SF og Enhedslisten, som havde stemmen, der hed, at det skal vi ikke have, og fremmede tropper på dansk jord. Det går slet ikke, og måske vil det også være sådan, at amerikanerne får jurisdiktionen, og det er jo klart en overtrædelse af dansk suverænitet. Men de stemmer er ikke vokset i omfang efter min mening, selvom der er gået de her snart 3 år. Der har vi så i basekampagnen, som blev stiftet for 1,5 år siden, i fredsinitiativets regi,
Fordi vi tænkte, her har vi en sag, som det vil være konkret at gå ud med og sige, vil vi deltage, selvom russerne havde invaderet Ukraine, vil vi så deltage i den oprustning, som måtte følge med, hvis man indgik en baseaftale med USA. Og vi forsøgte så at rette henvendelse til de ansvarlige myndigheder, prøve at få deres opmærksomhed og fortælle dem det, som jeg lige har nævnt, nemlig at det her drejer sig i bund og grund om afgivelse af selvbestemmelse. Og det er i et omfang, som vi aldrig før havde set. Og at vi også med indgåelsen af den aftale, efter vores opfattelse, var med til at renvaske USA, som i august måned i 21, altså kort tid før, et lille halvt år før, den her DSA-aftale blev indgået, havde forladt Afghanistan på en måde, som vi alle sammen kan huske her. Men så blev det sådan, at på den måde talte vi nærmest ikke mere om, hvad det var, USA havde begået i 3 årtier af krige og ulykker. I dag er det sådan, at vi kan have en udenrigsminister, der hvis der er en repræsentant for Enhedslisten, der siger, hvorfor skal vi have de her baser? Det er ikke nogen god idé. Vi er med til at optrappe oprustningen. Så siger en af vores ministre sådan meget klart, USA har jo været et værn. De har passet på os. Det er dem, der har sørget for freden for Danmark igennem alle årtier efter 2. verdenskrig. Det billede, at USA har været den fredskabende magt, er der næsten ingen stemmer, der rejser sig imod, efter vores mening. Og det betyder også, at det har været vældig svært at få stemmer igennem, som sagde fra over for USA's baseanlæg. Der er amerikanere, som er meget aktive forskere, men også mange politiske kræfter, som er aktive med at sige, er I klar over, hvor stort det her baseimperium er? Og der må man sige, at det tal, jeg har stående her, som jeg lige skal slå op, så jeg er helt sikker på, at jeg ikke siger noget forkert, så er det sådan, at USA har baser i 98, i 917 baser i 98 lande. Og det siger lidt, og der synes jeg, at vi som venstrefløj godt kunne have været skarpere med at kritisere vores regering, og også gå hårdere til biddet efter, at her er vi i gang med at melde os ind i en verdensmagt, som indtil nu har stået for en kolossal oprustning, har stået for udbytning i det, vi kalder tredje verdenslande, og det, der bliver benævnt Syden i dag, og i og for sig også været store partnere i rigtig mange krige. Men der må man sige, når du spurgte mig i starten, om vi sådan har de store planer for fremtiden, at vi synes, at det har været meget svært at få resultater. Så har vi forsøgt os med at lave aftaler inde på Christiansborg med nogle af de, eller med forsvarsudvalget, med nogle af udvalgene, skulle jeg til at sige, men kun forsvarsudvalget for vores vedkommende, hvor vi prøver at stille spørgsmål og få svar, som vi så måske kan bruge i oplysningskampagnen. Og når jeg siger oplysning, så er det sådan, der har været mange lokale møder rundt omkring i landet, men det er jo meget for en indviet kreds. Det er enormt svært om at komme ud over rampen. Vi har forsøgt os med at lave en henvendelse til Københavns Universitet, hvor vi gerne ville stille op og fortælle, hvad det er for et fænomen, og hvad de her baser kommer til at betyde for Danmarks selvstændighed fremover. Det har vi faktisk nærmest ikke fået nogen respons på i lille bitte omfang. Og nu er det jo i et enhedsliste-regi, jeg sidder og taler med jer, og der vil jeg sige, at jeg har også synes, jeg ved, Enhedslisten er travlt, det er et lille parti, og man skal nå meget, men jeg synes heller ikke, at Enhedslisten har været særlig klar og tydelig i spyttet omkring baserne. Jeg synes i det hele taget, at de stemmer, som kritiserer USA for deres udenrigspolitik, ikke er så tydelige, som de egentlig burde være. Så skal jeg lige kigge her og sige, at
det, vi har efterlyst allermest på de her foretræder, det har været transparens, offentlige debatter, oplysning, øh, problematisering af, hvad skal jeg sige, indførelsen af baserne, men også et forsøg på at skabe debat. Jeg tror, at emnet har været i debatten på DR 2 gange i de 2,5 godt og vel år, det har fundet sted. Og som nogle af jer ved, så lavede vi i august måned i Fredsinitiativet en høring inde i Arbejdermuseet, hvor vi faktisk stod på hovedet for at få pressen til at dække det, og også få pressefolk til at møde op. Vi prøvede også at få politikere til at møde op, og der mødte en politiker op fra Enhedslisten. Og jeg har talt med i hvert fald 10. Også nogle af dem, som lige efter annonceringen af kampagnen sagde, det skal vi under ingen omstændigheder have, blandt andet fra SF. Men de kunne desværre ikke, og orkede det ikke, og ville ikke prioritere det. Og det, jeg synes, vi står tilbage med, det er, at vi afgiver vores suverænitet, men også, at det er til USA, som vi jo i og for sig både historisk har erfaring med, vi ikke dikterer noget som helst. Der er ingen tvivl om, hvem det er, der kommer til at definere, hvad de baser skal bruges til, om der skal allokeres, hvilke våben der skal allokeres, om der vil være atomvåben. Jeg behøver ikke fortælle jer historien om Thule, den taler vi om næsten hver gang. At den erfaring har vi jo, at en ting var en aftale, en anden var, da den skulle realiseres. Og en af de ting, vi lægger vægt på i vores, forsøg på at komme ud og tale med rigtig mange mennesker om hvad det betyder at få baserne, det er jo i og for sig, at aftalen ikke er til at opsige i 10 år, altså uopsigeligheden i 10 år, og så kan et af landene opsige aftalen, og så er det frygten for, at der vil være atomvåben, og dermed også, at den afskrækkelseskampagne måske virker så provokerende på dem, der skal afskrækkes, så de har tænkt sig at svare igen, og dermed gøre Danmark til et bombemål. Så jeg vil sige, at for mig at se, og for os i baseinitiativet, der har det været lidt op ad bakke. Det er ikke sådan, vi har tabt modet. Altså mange af os har været i skole i mange, mange årtier og ikke at tabe modet. Men jeg vil sige, at vi leder faktisk efter muligheder for at komme længere ud og tror på, at ting tager tid. Nogle gange, nogle af jer ved, at jeg har været aktiv i Vietnambevægelsen i sin tid, på et meget tidligt tidspunkt. Og jeg kan også huske, hvor lang tid det tog, før der overhovedet blev lydhørhed, både hos politikere, men også hos andre meningsdannere, altså blandt andet pressen, eller noget af det, vi kigger meget efter, folk med en kunstnerisk åre, enten nogen, der kan skrive, eller synge, eller spille musik, eller lave plakater. For vi også har den erfaring, at der er noget, der kan få folk til at flytte sig, så er det jo så en oplevelse af ikke at blive konfronteret med noget, man ikke har sat sig ind i, men i og for sig at blive inviteret med indenfor til at lave noget sammen og kigge på noget, der er til at forstå, for derefter måske at deltage i aktiviteter eller i protester, hvis det kommer så vidt. Vi har på torsdag en aftale inde i Forsvarsudvalget, hvor vi har sendt adskillige spørgsmål ind til Forsvarsudvalget, og skal på torsdag eftermiddag være der med vores lille oplæg og også svare på spørgsmål og også have muligheden for at stille spørgsmål. Det ved vi godt, man ikke rykker de store tilpæle ved, men det har vi dog i vores system. Vi får et svar, og meget ofte kan de svar jo bruges til at arbejde videre ud fra. Blandt andet fik vi sidste gang det svar, at omkring atomvåben, der var det jo sådan, at amerikanerne havde skrevet under på, at de ville respektere danske baser eller danske aftaler og dansk politik og danske principper.
Og så er det jo, vi siger, ja, det har de gjort, men er det i sidste ende os, der kommer til at afgøre den sag, og det ved vi godt, at det er det ikke. Det vi kunne have tænkt os, det var et Danmark, som havde styrket det nordiske samarbejde og havde fundet en helt anden vej ind i det kaos, der eksisterer både i Europa, men også på verdensplan med krige og konflikter, nemlig at sætte os og opfordre til forhandlinger, i stedet for at sende våben til fortsat krig. Det, hvis vi skal diskutere lidt, det ved jeg ikke, om vi skal, men hvis vi skal det, så er det i hvert fald et tema, jeg meget gerne vil drøfte, fordi som psykolog og som gammel lærer, der ved jeg, at det ikke kan nytte noget at give det ene barn ret, når de har været oppe og slås, men opgaven er at forlige dem og finde ud af, hvordan de skal se på hinanden og lege sammen fremover. Og der kunne jeg godt have tænkt mig, at vi havde haft en meget stærk bevægelse, som kunne være med til at understøtte kampen mod baserne, som var et tydeligt politisk element i det danske politiske spekter. Sådan oplever jeg det ikke. Jeg synes, vi står meget svagt. Vi har som nævnt et stormøde på søndag, og stormødet betyder, at alle er indkaldt, som har tilsluttet sig kampagnen. Og ellers fungerer kampagnen sådan, at de enkelte byer laver de aktiviteter, som de vil, som de orker, som de kan. Der er ikke nogen fast koordinering, men vi har nogle møder indimellem, og større begivenheder indkalder vi hinanden til. Vi bruger også hinandens viden på forskellige områder til at komme og holde oplæg til de forskellige lokale arrangementer. Jeg bor i en haveforening ude i Sydhavnen i København, og jeg har selv været primus motor i at indkalde herude, hvor jeg bor, til folk, der slet ikke er engageret i noget som helst politisk parti, for at høre, om de vil være med til at drøfte baserne. Punkt 1 var der jo ingen, der vidste, hvad jeg talte om. Og punkt 2 var det et meget, meget givtigt møde, som fortsatte langt efter rammen, altså tidsrammen, vi havde sat, fordi folk simpelthen var interesseret i at høre ting, det ved vi slet ikke noget om. Så jeg vil sige, der er stadigvæk masser at gøre, og jeg håber på, at vi med den, hvad skal jeg sige, langsigtede strategi, at de her baser er et udtryk for aggression, og at vi ønsker at indlede et stærkere fredsarbejde, som sætter spørgsmålstegn ved den massive oprustning. Og det gælder selvfølgelig både omkring Ukraine, men det gælder jo også krigen i Gaza. Hvis vi ikke kan blive en stærk fredsbevægelse nu, hvornår skulle vi så kunne blive det? Så vil jeg sige tak for ordet.